den største succes er helt klart den udvikling, afdelingen har gennemgået. Medarbejderne er blevet meget mere innovationsparate i vores øjne, og fra at være lidt forsigtige, så kommer de selv nu med nye projekter og har bare taget det til sig. Jamen, Digital Vision, det er et 3-årigt projekt, hvor vi har forsøgt på at implementere en masse digitale hjælpemidler i en afdeling for at arbejde mod nogle mere digitale arbejdsgange frem mod nyt OH, for at se, om vi kunne give noget tid og noget overskud til medarbejderne til nogle andre mere patientnære opgaver. Vi er sådan helt i første fase startet ud med at tage fat i nogle af de teknologier, som var i afdelingen i forvejen. Og det var blandt andet sådan noget som Cetrea, som ikke var implementeret endnu, og TGK og Cosmic. Og hele vores plejegruppe og vores yngre læger har faktisk fået telefoner som arbejdsredskaber. Første læring har helt klart været det her med at have en togholder, der går på tværs af klinikken og projektet. Det her med at have en lokal implementeringsagent har gjort, at personalet har opnået en langt større sikkerhed omkring afprøvelse af alle de her nye teknologier, vi har sat i spil, fordi der har været mange ting. Så helt klart det her med at have meget mere fokus på og meget mere, mange flere kræfter i implementeringen.